Anden bølge af corona har i høj grad ramt Danmark her i efteråret, og det gælder også for København og for hele hovedstadsområdet. Vi kan i øjeblikket se, at der cirka er 1200 københavnere, der bliver ramt med coronasmitte hver uge. Vi kan også se, at der er en overrepræsentation af unge københavnere, der bliver smittet med corona. Og vi kan også se, at der er en overrepræsentation af københavnere med anden etnisk oprindelse, der bliver smittet med corona. Vi tager situationen meget alvorligt, og vi samarbejder tæt med sundhedsmyndighederne. Vi gør, hvad vi kan, men vi har også brug for, at alle bidrager, og at vi i fællesskab påtager os opgaven med at få mindsket smitten med corona mest muligt i København. Så derfor har vi også brug for, at du gør en kæmpe indsats for at få mindsket smitten i din omgangskreds og blandt dem, du kender. Agar aapko bukhar hai, khansi hai, gale mein dard hai, सर में दर्द या जिस्म टूट रहा है तो ये कोरोना वायरस की निशानी हो सकती है। ऐसी सूरत में आपको अपने करीबी टेस्ट सेंटर से कोरोना वायरस का टेस्ट करवाना चाहिए और जब तक उसका जवाब ना आए तो घर में आइसोलेशन इख्तियार करनी चाहिए। आपके लिए ये भी ज़रूरी है कि आप हाथ ना मिलाएं, गले ना मिलें और जनरली अपने घर में अलहदगी इख्तियार करें। अगर आपके पास घर में ऐसा मौका मौजूद नहीं है कि जहां पे आप अलहदगी इख्तियार कर सकते हैं तो कोपनहेगन बल्दिया आपको अलहदगी के लिए जगह फराहम करती है जहां पे आप रह सकते हैं उस वक्त तक जब तक आप बिल्कुल ठीक ना हो जाएं। Jeg vil gerne starte med at sige tak til alle for at I hjælper med at forebygge corona. Jeg har talt med nogle dygtige hygiejnesygeplejersker vi har i kommunen, og de har sagt afstand er det bedste værn vi har til at forebygge. Så man kan altid gøre sådan her, og så har man afstand. Det andet er god håndhygiejne. Man skal vaske hænder, og man skal vaske hænder rigtig meget. Meget mere, end man plejer at gøre, og meget mere, end man gider, men det er vigtigt. Så skal man bruge mundbind, og det er også vigtigt. Man skal bruge mundbind, når man køber ind, når man kører med bussen, og når man er steder, hvor det er påbudt. Hvis man bruger mundbind andre steder, så gør det ikke noget. Det er bedre at være mere forsigtig end uforsigtig. Så husk afstand. Håndhygiejne, vask hænder og mundbind, og brug mundbind rigtigt. Så lad os passe på hinanden i den kommende tid og forebygge corona i København og resten af landet.